Hej, jeg hedder Karina, og i dag har jeg med mig Stine. Og Stine Bog er psykolog og arbejder rigtig meget med børn og unge. Og i dag har vi som tema angst. Hvad er angst? Jamen, angst det er jo et andet ord for at være bange. Men der er jo forskel på, hvordan man mærker angst, og især efter, hvor gammel man er. Der er forskel på, hvordan børn og unge oplever angst, og hvordan man oplever det som voksen. Mm-hmm. Noget af det, jeg blandt andet oplever, det er, at når børn kommer til mig og har angst, så har de jo ikke samme ord for det, som voksne har. Så de snakker måske om, at de har ondt i maven, eller at de har svært ved at falde i søvn om aftenen, eller de er bekymrede. Ja. Er det tit, at det er mere fysisk, eller er det tilfældigt? Det er lige præcis netop tit mere en somatisk eller fysisk oplevelse hos børn og unge, eller især børn, og det er nok, fordi de ikke har samme sprog endnu. Ja. Det er også svært at sætte ord på. Ja, og i virkeligheden så for os andre, så er følelser jo også en fysisk ting. Altså vi ved jo kun, at vi er glade, eller bange, eller kede af det, fordi vi mærker det i kroppen. Men tit som voksen, så har man så meget ord for det, at man ikke engang tænker over den fysiske oplevelse. Når det så drejer sig om børn, hvad er nogle af de typiske ting, der også er anderledes? De voksne, de har ikke så tit tvangstanker og tvangshandlinger. Det kan voksne godt have, men det er faktisk meget normalt at se hos børn. Det er også det, der hedder OCD, ikke? Ja, en af de forskelle, der er med børn og unge, det er, at børn og unge har jo en anden realitetstestning. Nu taler vi nok især om børn. De har jo lidt sværere ved at skelne mellem fantasi og virkelighed. Det er også derfor, vi ikke tager dem ind og ser rigtig uhyggelige film, for eksempel i biografen. Ja, det kunne jo være, at de findes i skabet bagefter. Ja, så de har lidt mere det, man kalder for magisk tænkning. Ja, lige præcis. Og det kender de fleste af os godt fra den gang, hvor vi var børn. Altså det her med, at man kunne have nogle tanker om, altså jeg kan huske for eksempel, så tænkte jeg, at jeg måtte ikke sige foran mine bamser, hvad for en, der var min yndlingsbamse, fordi hvad nu, hvis de godt kunne forstå, hvad jeg sagde, og de blev kede af det. Ja. Og derfor er det nærliggende som barn, at hvis man har angst, at man så prøver på at styre det lidt, ved at få noget magisk tænkning, og tænke, at hvis jeg bare gør sådan og sådan, så får jeg det bedre. Noget andet, jeg kommer til at tænke på, det er jo også, at angst er en mega ubehagelig oplevelse, som vi egentlig ikke vil have. Hvorfor går vi rundt og har sådan nogle oplevelser? Ja, det er jo netop rigtigt. Det er jo en meget ubehagelig følelse, og rigtig tit så hører jeg jo folk omtale angst og vrede og kedattighed som de negative følelser. Ja. Og det er jo fordi, de føles negative. Det er ikke en rar følelse at have. Man vil ud af det, ikke? Ja, man vil rigtig gerne ud af det. Men noget af det første, jeg altid arbejder med børn omkring, det er jo at forstå, hvad angsten er, og hvorfor vi har den. Fordi vi føler jo alle sammen angst indimellem. Altså det er en helt nødvendig følelse. Det er en af de der 5 grundfølelser, som er angst og vrede og empati og kærlighed og sorg. Og grunden til, at angst er så vigtig, det er næsten den mest basale følelse, man overhovedet kan have. Det er jo fordi, det er den, der sikrer os vores overlevelse. Det er overlevelsesfølelsen. Så det er den, der gør, at vi kan genkende, at noget af det er farligt. Så hvis I tænker over det, hvis ikke I mærkede angst derude, hvis ikke I mærkede frygt, så ville I jo ikke vide, når I var i en situation, der var farlig. Så det er angsten, der gør, at man reagerer hurtigt og springer væk fra en bil, der kommer farne imod en, for eksempel. Ja, helt sikkert. Og også en dobbeltsikring af, har jeg nu virkelig slukket for gassen derhjemme? Ja. Fordi man vil jo helst ikke have, at hjemmet eksploderer. Nej. Så det er en helt grundlæggende følelse, som vi meget nødig vil være foruden. Så det kunne faktisk godt være en af de gode følelser. Ja, altså jeg taler rigtig tit med børn om, er det egentlig en negativ følelse, udover at den føles ubehagelig? Altså jeg bruger jo tit eksemplet, at hvis ikke jeg havde angsten i mig, så ville jeg jo bare hoppe ud af vinduet, når jeg var færdig på arbejde, i stedet for at gå ned ad trappen. Ja, klar. Så det øjeblik, hvor børn de begynder at forstå, at det her det er en helt naturlig og nødvendig følelse, så begynder man også nemmere at kunne snakke om det. Fordi for dem der er angsten tit noget, de måske går og skjuler lidt. Så det at begynde at sætte ord på, at det her det er jo helt naturligt. Det er en helt naturlig følelse. Det er en del af det, at man forstår, hvad det er, der sker med en. Det gør det også mindre overvældende, når man får den følelse, hvis man accepterer den som noget helt naturligt. Ja. Nu har vi talt om børn med angst. Men vi har ikke talt om at arbejde med børn med angst endnu. Så hvad gør vi ved det? Jamen, så laver vi jo en del 2. Ja. Hej hej. Hej hej.